Mit PhD-projekt det handlede om to ting. Så det handlede om at udvikle materialer, kemi eller kemiske molekyler til en bestemt type batteriteknologi, der er baseret på væskeform. Og så handlede det om at tage det her væskebaserede batteri og så kombinere det med en bestemt type solcellemateriale, så når man kunne få et batteri, man kunne sætte ud i solen, og så ville det lade op af sig selv. Man bruger strøm om natten, for eksempel. Jeg synes, det er vigtigt at forske i alle mulige forskellige typer energilagringsteknologier. Fordi hvis vi går fra et energisystem, hvor vi brænder kul og olie af for at producere strøm, til et vedvarende energisystem, så bliver vi nødt til at bygge noget lagringskapacitet ind, fordi vi kan ikke bestemme, hvornår solen skinner, og vi producerer strøm med solceller, eller hvornår vinden blæser, så vi producerer strøm med vores vindmøller, for eksempel. Jeg kunne rigtig godt lide ved at være PhD-studerende, at man havde et projekt, der ligesom var ens eget, og det var et meget, meget stort og svært og lidt sådan udefinerbart problem, som man havde lang tid til at løse, og man havde rigtig mange ressourcer til at spare med kollegaer og vælge, hvad vej er det, vi skal gå i. Så der var rigtig stor mulighed for at teste enormt mange ting. Om mandagen kunne man måske bruge 8 timer i laboratoriet på at lave en lille bitte del, om tirsdagen lave en eller anden analyse, og så på et tidspunkt så kom det hele ligesom sammen til en lidt større løsning. Og det synes jeg er meget unikt ved en PhD, at man får tid og rum til at virkelig dykke ned i tingene. Og man lærer selvfølgelig også enormt meget om sig selv og sin egen planlægningsevne og sin egen kreativitet og sin egen tilgang til at løse problemer ved at gøre det på den her måde. I dag så arbejder jeg som det, der hedder managementkonsulent, og det vil sige, at jeg arbejder for en virksomhed, som rådgiver andre virksomheder, store og små og det offentlige, om hvordan de løser deres problemer. Og det kan være problemer på et strategisk plan eller et operationelt plan, og der bruger jeg selvfølgelig rigtig meget min forskerbaggrund og det, jeg har lært på universitetet, til at løse den slags problemer.